Velkommen til Soho News, programmet som viser en side af sagen. Soho News er en bragende succes. Hvorfor fortalt med dine ord er Soho Nyheder så fantastisk? Det er jo fuldstændig skarpt vinklet journalistik. Jeg må sige, at jeg er meget imponeret. Fayal overtager caféen her i Soho. Bjarni har lavet denne dybdegående reportage. Men du ved godt, modsætninger mødes. Det er koldt, varmt. Ja, det er rigtigt. Var det seriøst det der? Sohos beboere er blevet meget bedre til at lukke døre og vinduer efter en slagkraftig indsats fra Soho-drengene. Og der er breaking news. Vi går live til Bjarni. Jeg har ingenting. Hvem kan segla foruden vind? Han ved overhovedet ikke, hvad han laver. Lad os på en helt naturlig måde få sendt bolden over til vejret. Solskin! Som sædvanligt afslutter vi programmet med ugens iværksætter, som her laver et eller andet.